Kom man ned lige. Dejligt at se så mange mennesker. Jeg har trykket på. Du kan godt trykke på den igen. Se, ja, nu har jeg også set, at min gode ven Peter. Juhu! Ham kender jeg godt. Vi ligger nemlig og konkurrerer på dansetoppen. Og desværre så har Peter overhalet mig indenom. Det er så tageligt, som vi næsten kan lære. Og nu ligger jeg og bider Peter i røven, og det er han glad for, fordi som han siger, det er der ikke så mange andre, der gør. Men jeg tænkte på, når nu I er her alligevel og har jeres instrumenter med, så kunne det jo godt være, at vi kunne få jer til at give et nummer eller to. Så skal det være helt spontant. Helt spontant. Åh, det er dejligt. Giv mig en god hånd. Kom så. Det er jo lidt, kommer lidt bag på os. Vi har jo ikke rigtig regnet med, at vi skulle synge mere i eftermiddag. Vi har jo haft en herlig tur med vores supporterforening, der hedder Vestvenner, hvor vi er oppe og synger og spiller lidt på Peter Lips hus. Og så synes jeg jo, jeg har hørt så meget om, at Høgkassen, det var det sted, hvor det skete. Det var der, hvor der var levende musik, og det kan vi jo ikke få nok af. Jeg har selv sunget her, da jeg var ufattelig ung. Jeg har sunget 3 år i Bakkens Hvile sammen med syngepigerne. Og så direktøren på Bakkens Hvile, han sagde, at han ville gerne flytte ned på Høgkassen, og vi ville med. Og jeg havde på det her tidspunkt aldrig været i en høgkasse før. Så min bror og jeg sagde ja. Det er helt tilbage i... Ja, vi skal tilbage til sidst i 70'erne, da de fleste af jer var ikke engang født dengang. Men altså, jeg mødtes... Hørte jeg forældrene snakke om den tid? Der stod vi her og sang faktisk op i den her afdeling, og så sad og fyldte med glade mennesker og sang med. Det er mange, mange år siden. Så derfor er det jo rigtig fascinerende for mig at være tilbage på det sted, hvor vi næsten startede karrieren. Christian, han er ufattelig ung. Han har jo slet ikke været med i de her ting. Men han synger til gengæld i Mariehaven hver eneste uge. Sidste uge var han sammen med mig. Siden har han været sammen med... Ja, hvem har du været sammen med? Hvem har du ikke været sammen med? Der er ingen grænser. Men... Vi vil da gerne sådan... Nu kommer der lidt bæres på, at vi skulle synge her, Christian. Hvad tror du, vi kan? Ned bag ved os, der er vi siddende en af de mest fantastiske pianister gennem tiderne. Han var engang i en duo, der hed Svanerne. Ja, det var i de helt unge dage, hvor han spillede. Han har skrevet utrolig mange fede hits. Det er både Candice og... Hvem har du skrevet mere til? Og selv. Og selv, ja. Han har skrevet til mange. Han har skrevet en af dem. Der er noget, der hedder noget med sommer. Hvad var det? Den var skidegod. Den kunne jeg godt lide. Hvad ved den? Den danske sommer. Den har vi jo oplevet på godt og ondt her. Det var Jesper, der skrev den til Candice. Og så synger han i gamle dage, sang han sammen med en, der hedder Carina Høgfeldt, som jeg også var heldig at synge sammen med. Dengang var hun fattelig ung. Det er hun så ikke helt længere. Det er kun nogle få af os, der holder os unge hele tiden. Er det ikke rigtigt, Jesper? Men i hvert fald, nu synger han så sammen med en af Danmarks bedste sangerinder. En forrygende pige, der synger bravende godt, skriver nogle gode tekster og ser usædvanligt godt ud.
Og en venlig og rar person, sød person, hedder Lotte Risholdt. Hun står lige dernede. Ja, ja. Men Jesper og Lotte, de er husorkester her på stedet. Og vi har jo de sidste år været lidt hjemløse med Vestjylland. Hvor skal vi gå hen, når vi har sådan holdt vores almindelige fest? Der har ikke været nogen steder i årvis. I gamle dage var vi på Malmøkroen, hvor der stod jo ham, der var faktisk medsanger sammen med Kjell Haik i Kjellet The Donkeys. Vi kan huske det. Flemming Arlet. Og der havde vi, der gik vi også om at være spontane. Nu bliver vi spontane igen. Jesper, langkliv. Jeg har jo skrevet en sang her, der hedder Skabba Dabba Doo. Skal vi ikke starte med den, fordi den kan man måske synge med på. Det er ikke en ord.